Velkommen til analytisk geometri. I dag der skal vi finde afstanden mellem to punkter i koordinatsystem. Ja. Hvordan man finder det? Lad os kalde punktet P her og det her punkt for Q. Vi søger at finde den her afstand. Hvordan gør vi det? Er der nogen, der har nogen der? Nogen, der måske kommer op til tavlen og forklare? Godt, Christian. Så nu har vi altså fundet det direkte afstand fra P op til Q. Yes? Ja, det er fint. Er du med på det? Ja. Ja. Men Thomas, jeg har lige et spørgsmål. Yes. Hvordan kan man bruge det i virkeligheden? Ved du hvad? Det er jeg rigtig glad for at spørge. Fordi hvis vi lige trækker herover, så har jeg taget en lille opgave med til dig. Ja. Ja. Her kan du se Danmark og Tyskland og København. Yes. Mm-hmm. Normalt, når man skal fra København til Berlin, så skal man lige et stop over mod Aarhus. Med flyveren? Med flyveren, ja, og så ned til Berlin. Ja. Præcis. Men vi vil gerne finde ud af, hvor hurtigt er det egentlig, hvis vi skal fra København og direkte til Berlin. Uden Aarhus. Ja. Ja. Så den direkte afstand herfra og hertil. Hvordan kan vi finde det? Og hvis vi nu, lad os sige, at koordinatet til Berlin her, det er 5.000 km, 7.000 km. Ja. Ja. Og heroppe, der er det så 10.000 km, 21.000 km. Yes. Hvordan kan vi finde en afstand? Ja. Så er vi jo igen, altså vi har jo, så tager vi vores koordinatsystem, og så siger vi, så har vi punktet 5,7 og punktet 10,21. Og så kan vi igen ved hjælp af Pythagoras finde vores kateter. Og der er det jo egentlig nemt, så tager man jo bare 10 minus. Ved du hvad? Godt, Christian. Så nu har vi altså fundet det direkte afstand fra P op til Q. Yes. Ja, det er Er fint. du med på det? Ja. Ja. Men Thomas, jeg har lige et spørgsmål. Yes. Hvordan kan man bruge det i virkeligheden? Ved du hvad? Det er jeg rigtig glad for at spørge. Fordi hvis vi lige trækker herover, så har jeg taget en lille opgave med til dig. Ja. Ja. Her kan du se Danmark og Tyskland og København. Yes. Mm-hmm. Normalt, når man skal fra København til Berlin, så skal man lige et stop over mod Aarhus. Med flyveren? Med flyveren, ja, og så ned til Berlin. Ja. Præcis. Men vi vil gerne finde ud af, hvor hurtigt er det egentlig, hvis vi skal fra København og direkte til Berlin. Uden Aarhus. Ja. Ja. Så den direkte afstand herfra og hertil. Hvordan kan vi finde det? Og hvis vi nu, lad os sige, at koordinatet til Berlin her, det er 5.000 km, 7.000 km. Ja. Ja. Og heroppe, der er det så 10.000 km, 21.000 km. Yes. Hvordan kan vi finde en afstand? Ja. Så er vi jo igen, altså vi har jo, så tager vi vores koordinatsystem, og så siger vi, så har vi punktet 5,7 og punktet 10,21. Og så kan vi igen ved hjælp af Pythagoras finde vores kateter. Og der er det jo egentlig nemt, så tager man jo bare 10 minus. Ved du hvad? Men hvordan vil du finde ud af det?